Velkommen til legekammeraternes officielle julefrokost med hjemmelavet mad. Skal vi se, om vi kan få det helt for os alle sammen med, eller hvad? Åh, kartofler. Kæft, mand. Yeah. Mit liv blev 10 gange bedre i dag. Ja, så er det julefrokost. Der er lige stillhed før stormen. Regnen skal lige have fodret til lærkerne. Det er noget krog. Der er noget pat. Der er lår. Hvad er du? Jamen, når jeg selv laver and, så kan jeg godt lide brystet. Når jeg ikke selv laver and, så spiser jeg kun lår. Så you more late guy, den er tæt guy. Ja. Pis. Skal du have en anden til langt fødder? Jeg er gombo. Har du fået hvide? Hvide kartofler. Det ser ud som om vejene har fået hvide kartofler. Jeg sparer dig bare. Jeg kigger ikke på din tallerken. Jeg sparer dig bare. Det hedder lykkelighed. Den er den del i to rubs. Du ser overlov og underlov. Det der det er underlov, ikke? Okay. Og så bryst. Og du har bryst. Ja, jeg har taget med bryst. Ja. Jeg har bare taget en af dem. Skål! Jeg tager den næste. Skål! Det er næste omgang. Skål! Og glædelig jul. Og glædelig jul. I dag er det jo den 23. december. Lille juleaften. Yeah. Skål derude. Ja. Velkommen til. Nyd jer. Det er grunden af, hvorfor vi har det samme tøj på, som vi havde på til sidste aften. Eller hvorfor vi sidder der i cola i stedet for. Andre alkoholiske drik. Det er fordi i går var jeg lykkelig. Ja. Så det var en hel bytur. I på train. Vi var på train og coupé og... Galinde og... Alle steder. Vi var verden rundt. Jeg står også kendelig. Lækker. Og den er ikke lavet. Den er ikke svær, end alle kan lave den. Altså, det er jo sådan en rigtig kokkesov, så havde man taget andefokken af og reduceret den og brændt benene. Altså. Mm. Det er en, man kan lave herhjemme. Så simpelt er det. Nu så I jul i går, hvordan vi lavede alt det. Så i går, hvordan vi lavede. Men det er faktisk, der er 6.000 millioner opskrifter på juleanden på internet. Det er altså mange. Og jeg har aldrig nogensinde set nogen lave en sov, som alle kan lave. Nå, let's try this. Selv engang vores kære Umund, han står også og koger ned og reducerer og viner, reducerer og koger og sigter og viner. Og det er så fint. Det smager sikkert godt. Men det skal også være noget, altså, alle kan lave. Vi har jo så valgt, som den oplyste lytter har set, jeg ved ikke om I kan se det, men vi har valgt at bruge sparskartofler, hvis ikke I har set afsnittet før, men Tobias han har stået skrællet. Men min små børnearbejdsvinder. Det er bare en bedre brun kartoffel, som jeg lige nu tænker over, at måske har glemt at give lidt salt. Men, hvis det er det... Jeg har også lidt kølet, siden jeg stod fra i går, ikke? Ja. Ja, hvordan holder vi med maden varm, så man kan sige, siger du? 60 grader i år. Bum. Det smager godt med finer. Ja. Rødkål. Finer smager godt, det smager tørre finer, så de bare lige hakkes lidt op. Du plejer at være god til at sige chop, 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 chop. Mm. Det smager meget. Det smager rigtig godt. Og Chris, du skal nok blive med. Men så koger vi nogle flere kartofler til. Han har en masse pizza. Jeg kan sige, Chris han har været så. En ting er, at Chris han jo godt kan lide på noget at spise. Så har han også været sulten, siden vi startede med at skyde det her. Og bare duften i køkkenet. Ja, så tre uger. Så. Det eneste, der er værende med at blive julemad. Det er at være rigtig sulten. Og så sidder jeg vel på Just Eat eller et eller andet, hvor der står, at vi kommer klokken 10 minutter over 9. Ja. Så du kommer med at bare rumle, ikke? Og du kigger bare på hovedet mellem 4 minutter over 9. 6 minutter over 9. Hvor fanden er de henne? Ja. 10 over 9 er det stadig. Nej. Og når vi selv lige kommer, så spiser du 3,5 minutter, så falder du selv på sofaen. Nå, men vi havde jo det, at vi valgte at gemme til vores julefrokost. Ja, det var det. Top 3 julefilm. Ah. Og hvad er især? Yes. Hvem har lyst til at starte? Jeg har godt starte, for jeg ved det. Du ved det. Jeg har Alene Hjemme 1. Lasse julefilm. Yes. Fars fede juleferie. Og den klassiske julefilm, ja. Die Hard. Ja, nummer 1. Ja. Ja. Det er de tre, jeg skal altid se dig i. Det er min julefilm. Ja, Alene Hjemme, der har jeg faktisk nemt. Det er faktisk rigtig god julefilm. Mm. Ja. Jeg er på noget af det samme, men der er så sådan en eller anden, jeg ved ikke hvorfor den faldt over for nogle år siden. En eller anden
animeret Pixar film, tror jeg. Med julemandens søn. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den kan man også godt i julestemmen. Ja. Men ja, Die Hard 1. Der har været min. Skal jeg se. Ja. Alene hjemme kommer altid. Ja, det er også godt kaldt. Die Hard. Så tror jeg, The Grinch med Jim Carrey. Ja, det er en god film. Hvad hedder den? Den hedder A Christmas Carol, tror jeg. Den der om Scrooge. De der tre spøgelser kommer fra fremtiden, fortiden og nutiden. Og den der, ikke? Det kan jeg ikke. Det er sådan en rigtig klassisk julefilm. Der er både den gamle med Bill Murray, og der er en ny med... Det var også ikke en blå. Måske også Tim Carrey, jeg kan også huske det. Og så er der også en animeret. Det findes rigtig mange versioner af den. Men det er en rigtig gammel julefilm. Den var jeg også god. Jeg glæder mig rigtig til at sidde og fandme af den. Ja! Jeg glæder mig, at den er rart. Den kommer ikke som... kommer ned som... du har også ikke. Batman, hvad er det for en? Nåååå! Men med Gibson! Ja, det er jo. Den er spændende. Det er der en julemand i. Men det er trods alt med Gibson, der er julemand. Lidt modig. En overset en, ikke? Det er den med Sylvester. Nej. Anders Schwarzenegger. Jeg skal lige til at sige, det var 5 år, der kom. Hvor han skulle finde den der dukke der. Ja, den der. Ja. Hvad er det bedre? Det var den der. Det er sådan lige Christmas eller andet. Jeg synes, jeg har også bare spillet juleferie på min liste. Alene hjemme. Men lige så meget som jeg gerne vil se Die Hard 1, så vil jeg også gerne se Die Hard 2. Og den er også jul. Ja, det er også jul. Så er det som i gang. Jeg har også lige set 3'er. Nej, for det er ikke jul. Vi træner bare julet. Nej, det er jo også jul. Toren med lufthavnen. Ja, og jeg kan huske... Det er da lidt Nakatomi. Det er ikke der, jeg er i. Man rocker, siger det alle sammen. Gør den her? Nej. Man er ikke rigtig action 80'er heller, hvis man ikke har en episk stemning. Men det var ikke sjovt, jeg har faktisk fuldstændig glemt alene hjemme, fordi det er... Det er det, hvor julen er. Det er sjovt at tænke på, at alle de der action folk der, de har en julefilm. Hvad har Sylvester i julefilm? Ikke noget. Nej, det tror jeg. Er det ikke... I flew mom of the train, eller hvad den hedder? Stop, at min mor skyder. Ja. Har I hørt om historien, der? Nej. Var det ikke Arnold Schwarzenegger, der? Jo. Det var Schwarzenegger, der lød, som om han var interesseret i det. Han fik tage den, ja. Bare for at få... Men jeg synes, det var så latterligt. Så tog jeg Sylvester Stone. Har de lidt beef, eller? Dengang. Hvad? 80'erne og 90'erne, de fucking havde hinanden. Nå. De kunne ikke være i samme bygning. I dag er det best buddies. Du, når man så lavede den ene Rainbow, så lavede den anden Commando. Så var der en, der lavede spionfilm, så lavede den anden spionfilm. Så var der en, der lavede... De begyndte at hawke hinandens roller og sådan noget, og så begyndte de sådan noget. Det er vores... Anders Schwarzenegger, han sagde, jeg vil gerne have den der rolle i... Pas på, at min mor skyder. Ja. Kun for at få Sylvester Stallone til sig. Det der så var problemet, det var den Schwarzenegger, som tog, det var den der junior. Så, ja. Som jo er ringere end Stoppet med Morskyde. Ja. Og det er en lovbækker. Det er det vildeste, jeg længere har smagt det. Jeg er glad for, at det smager. Det smager rigtig godt. Jamen, det er jo ikke. Jeg har også fået det kød, jeg skal ikke synes det. Du har også et halvt års mor. Det er et halvt år, det er. Det er fordi, jeg skal have mad, også. Det er ikke herfra. Det er chips. Det er underlovet. Men er med, men man kan ikke stoppe. Hjemme også stod det til mig, ikke? Så var der anden overfest. Det er der altid i hos os. Det er der alle her. Men det er så bare, det er jo sådan lidt, altså det er sådan en, så vi
4. Det er et lov, at du prøver at sidde og hakke over. Tag bare det hele. Du kan bare tage noget af det, der er der. Tag bare det hele. Nu skal du have noget at spise toast. Jeg prøver det hver dag. Asian. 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 Positions. Sensation. Jeg har så vildt det der, hvad hedder det, fra på toppen smager. Det er vildt, at det der rødkål, det bare smager helt anderledes. Der er bide i det, og... Du snakker om alt, smager helt anderledes. Det er fordi, det er rigtig rødkål. Jamen, jeg kan slet ikke, og jeg kan ikke tage det. Ikke fordi jeg er kok, jeg kan simpelthen ikke tage det der sylteglas noget. Nej, det er heller ikke. Når det ikke min mor, når hun laver det, så laver hun det også helt. Men jeg kan slet ikke lide det, og her, altså, får jeg... Er du et eller andet sted hen og få et stykke smørbrød og sådan noget, og eller et eller andet, fordi de lægger det der? Jeg kan slet ikke forstå det der produkt, sådan noget. Selve produktet, forstår jeg ikke. Nej. Hvorfor skal det laves sådan en? Det hedder syltet rødkål, og der har aldrig været dråbsyre i noget af det, man køber. Og så er det fuldstændig udkogt og smattet. Har du, skulle du have haft det store fad, du sådan, altså? Mm-hmm. Det er bare mere det der med, at du spiser bare ikke selv pænt. Det har jeg aldrig sagt, der går. Det går ikke nok, at du spiser bare, men det er bare... Tallerkener på smule. Der er faktisk en ting, jeg aldrig har tænkt over. Det skal vide, hvor stor en tallerken er. Jeg tror, at jeg har købt den til mig, nu skulle jeg vide. Det er også, at jeg sad den her, fik jeg ikke plads. Der er en ikke plads. Jeg havde sådan... Det er rigtigt, ja, det lå. Når man har spillet på bakken mange år træk, så, og man har en træk, som ikke udløber. Som aldrig udløber? Nej, men som er, hvor amerikanerne udløber. Så skiftesvis, så hjælper jeg en af dem, som er forholdet, som gjorde rent lejlighederne efter dem. Ja, så de ting, som de havde købt. Og hvis lejligheden skulle ud, så skal jo alle de ting væk, køkkengrej, gamle TV'er. Ja, ja. Så der har vi jo der bare sådan det samme med alt muligt mærkeligt. Så jeg havde jo alt med det mærke, mismatched tallerkener, kopper, krus. Så der ikke noget, der matchede. Jeg havde måske en eller to hver, ikke? Det var så Robert, der var sådan kammeraten, ikke? Og sådan en træt af, så fik vi julegiver, fordi der fik jeg lige... Det er det hele IKEA-sæt, det passer sammen det hele. Det er rigtigt, ja. Jeg ved, hvis jeg kan sammen. Jeg ved, hvis jeg kan sammen. Jeg ved, hvis jeg kan sammen. Så lad os så skidt køkken. Hvad synes I om brugt top eller asparges top? Jamen det... Worth the wait. Det gør mor Charlotte, hun bruger også asparges top til brugende, så det kender jeg godt. Det er absolut... Jeg er blevet bevidet så meget, jeg egentlig ikke kan sætte bord. Det er en helt ny verden. Og du spiller på. Nej, det ej, jeg vil gerne lige sige, nu sidder vi her, og jeg har lavet meget af det her madikker. Men tusind tak, fordi du lægger hus til mig og show os, bror. Ja, det var sådan. Ja, det er simpelthen... Pisse, det er dig, der til at spise mere, så du skal mere op på. Og tak til Santoglas, fordi det var der, det hele startede, da vi skulle ned og prøve en ny glas. Det var der idé på at komme på bord til podcast. Skal vi egentlig tage at sige tak til corona? Ja. Det er vi jo. Må det så. Tak for hinanden. Ja. Er det ikke sådan, man plejer at gøre, inden vi spiser? Nej, man må godt sidde og blive sådan lidt følsom her midt under det hele. Hvad er det for en stilling, jeg har, eller hvad? Jeg skal sige, jeg er meget følsom inden under det hele. Jeg tror, det der med at få en æbleskive senere, er det, jeg tager godt, hvis du ved at spise. Ja. Et glas gløb, ja. Og du har en tandlæns ude i tasken, du ikke får spist, eller? Jamen, skal jeg da spise. Nu skal jeg da hils og planlægning af udgivelse i det nye år. Vi har fået et værnsigt, så vi skal alle sammen turnere rundt i corona-verden. Jeg kan være klar. Bare jeg har overvejet til at lægge mig en ny karriere. Ja. Hvad er det? Det er det ikke. Altså, jeg kan blive sådan lidt roadie, men jeg gider ikke gå og slippe ting. Nej. Måske er jeg bare sådan en, så jeg lyder noget på hotelværet. Du kan være min traveling cop. Chefen vil forstå det selvfølgelig med det samme. Chefen vil gerne være oppe på pulten og stå. Det er altid værd. Altså, jeg kan præcis det samme som Robert. Nu har jeg efterhånden set det der corona-sæt, jeg ved ikke hvor mange gange. Jeg simpelthen ikke forstå, når du drejer på knapper der. Altså, jeg kan simpelthen ikke forstå det. Gæng mening på. Så nu har jeg besluttet mig for, at det er Kasper, der er også godt. Selvfølgelig, hvis du har mixet det for mig. Lav back-to-back. Ja. Jeg kan bare slå på ryg på ryg. Jamen jeg tænker, når World Tour ikke, så er der jo en, der lige skal booke, når man skal ud og se noget, og skifte det der bord, hvis man skal spise på, eller sådan, ikke? Ja. Så det kan godt være mig, der kunne være ham der. Du booker restauranterne og ja. Laver maden.
Chris er dørvagt for os alle sammen. Sørg for Ryder og den majoren, ikke? Toby, han sørger for... Nej, det er praktisk. Han, ja. Han sørger for vores nordjyske ven. Han kan komme ud og rejse ud. Ja. Han har taget billeder til. Jeg har taget lidt, men... Du bliver simpelthen nødt til at gå helt igen. Kan jo ikke se, når han kommer hjerne. Nå, men så når du ser ham, så skal du bare vise ham. Prøv at se, hvad du gør. Han lever dine fucking jobs. Nej, det er hurtigt godt. Vi kan i hvert fald have god pande. Det var sødt af ham og det ene, det der bord, der sidder ved siden af. Du har lidt starstruck. Så sidder der ikke sådan noget som vand eller andre folk. Jeg har lavet spil. Det er ikke en juleaften, men jeg spiller. Altså, når de lige... Det er ikke hver dag, at man ikke kommer ind og får et skud tatanier. Kom til at spille. Så bliver du ikke kaldt, jeg har på sit is. Ej, det var fandme wild, det der. Ja, det var vildt. Må jeg ikke høre skuderen? Kom op. Skuderen. Tak. Jeg tænker, jeg har fået mad. Is med kaviar og fucking sult, mand. Ja, det var godt. Og så en masse rin, tak. Og den der masse rin, ja, hvor er det for god. Hvad skal jeg ferie til Mosborg? Det er så lang tid at være. Jamen, det er fordi, jeg også tilbyder mig en ny karriere. Jeg skal være professional gamer. Ja. Nej, musik. Musik, musik. Ingen planer, bare... Ja. Du skal bare sidde dernede alene, pisser. Ingen projekter, som man siger. Hvornår har du gået ud på taget for flere tops? Ja. Ja, på hver enkelt. Nej, jeg går på ferie. Nej, arbejde! Jeg går på ferie den 23. Men så når jeg er færdig den 23. så kører jeg op til. Hvor er det der? Så, I holder lukket den jule, ikke? Det var Kalin, der var med Horsens. Ja. Så, jeg er 23. og 24. og 25. og 26. der er jeg i Grænsted, fordi der er det jo juleaften med svigermor, 23. juleaften med svigerfar, 24. julefrokost med svigermor, 25. julefrokost med svigerfar, 26. Okay. Okay. Det lyder, og så hjem og så arbejde med 27. Det lyder som en hårdag. Ja, ja. Men du kommer jo hjem inden nytår? Ja, ja, altså, ja, jeg kommer op hjem en dag før. 25. Så... Nej. Kommer hjem 24. om aftenen, efter jeg spist. Jeg skal da julehygge og slappe lidt af. Jeg skal også lave søvn på bilen. Det lyder ikke særlig meget slappe af. Hvor er det gammel, du laver det? Det bliver jeg nødt til at gøre. Gør en mens jeg er der, hvor ham der kan finde ud af, at han kan hjælpe mig. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg kommer da også til det gør jeg altid. Men er der så ikke nogen, der er klar på deres PlayStation? Jo. Jeg tror, der gerne mig og Benjamin, vi kan komme med ind i Warzone, og... Jamen, det tænker det skal man da i juleskolen. Så skal vi i juledage, så dagen går hurtigt, så det bliver hurtigt aften. Det er jo så er det bare ikke, når man er ved 24. Nej. Er du lovlig undskyld? Hvem er lovlig undskyld? Cook. Nå ja, selvfølgelig er han det. Han kan ikke. Men så får han aldrig set familien, hvis han også gamer, når han endelig har ferie. Så det er fedt nok, vi tænkte på at sukke lidt, når før, som I sad over sig hele middagen. Tag lige om igen. Tag lige forfra. Satans. Hvad ønsker jeg til jul, Vejle? I morgen er det jo jul. I morgen er det jo jul. Hvad ønsker jeg? Hvad håber du på, at det ikke er under taget, Tors? Jamen... Dobbelt turbo diesel. Nej, jeg håber, der måske er en for nye sko og en skort under træet, jeg havde ønsket mig. Måske en lille Apple TV, måske. Det lyder sandt som fornuftig gave. Det har jeg ønsket mig noget. Så... Hvem får du gave af? Min mor, min far og min søster. Ja, det var bare det? Ja. Jeg er mere end, at jeg godt lide at give gaver til dem. Jeg ved ikke, hvad jeg ønsker mig. Fanden er det ikke nemt, når du køber alt det, du gerne vil have hele tiden. Men jeg kan ikke vente til juleaften. Hvis der er noget, jeg mangler dem, så vil jeg have dem ude. Og så gider jeg ikke vente til juleaften. De der lige siger, penge, de skal bare have nogle ben at gå på. Nu vil jeg ikke pisse ud over en fyldt tallerken og en varm seng. Tænker du det? Du har ikke noget der. Nu når du åbenbart skal være på gave med dine forældre. På nye sko måske, hvis du bliver så snart. Især bare for fanden sko. Så sko og nogle sokker, og det er blevet blandt gamle, når du kunne være blevet pakket. Måske lidt til computeren, til gaming-rigget. Ja, det har jeg også bestemt fikset. Okay.
Jeg glæder mig til at se dit nye gaming rig, når du får det. Så det er dejligt at se glæden i dit ansigt, når du har fået et ordentligt gaming. Når jeg bare har en ordentlig FPS, så det er Warzone, der er lidt det samme igen. Prøv at tænke på, hvor dygtig jeg er, når jeg ikke har en fed rig. Prøv at tænke, hvad der sker, når jeg tænker ikke lækker. Men jeg tror bare, du købte min menu, siger. Jeg spurgte sgu, hvad er værst for det proces og sådan noget? Jamen, det ved jeg ikke. Men hvad er for, du har købt der? Den med lys i. Jeg spurgte, hvad for computer du har købt? Det ved jeg da ikke. Den med mest lys i. Den der. Nå. Bare alle er glade, så er det sgu super. Ja, men så vil vi bare sige tak for... Ja, de vil... Tak fordi I vil følge med i år. Ja. Det er ikke helt slut for jer, der kommer nok noget, men... Man ved aldrig med os. Jeg ved ikke, om der måske kommer et lille nytårs et eller andet. Ingen ved det. Er der folk, lige tager ud i lys? I kan jo skrive. Det er faktisk kun mig, der er tilbage i Aarhus. Det kan jo være, folk kan jo, om vi skal lige lave et eller andet nytårskur. Ja. Hvem ved? Jeg håber, I får de gaver, I gerne vil have. Jeg håber, I giver de gaver til de folk, I gerne vil give. Jeg håber, I opfører jer ordentligt. Pas på de gamle. Og have en rigtig. Rigtig fed jul. Og tops. Like, subscribe and hit this bell notification button. Hashtag like kammeraterne. Peace. Skal vi kælde dig? Ses.